Jeg vil vise, hvordan man strikker 2 strømper oppefra og ned på en rundpind. Til det skal man jo bruge 2 nøgler garn, eller rulle sit strømpegarn op i 2 nøgler. Og så skal man bruge en rundpind, der er 80 cm. Og det er meget vigtigt, at det er en nyere rundpind. Det vil sige, at den skal være bøjelig og meget fin og elastisk i vejren på den måde her. Man kan godt bruge de her rundpinde, hvor man skifter ud, men man skal bare være sikker på, at de er skruet rigtigt sammen. Og så til det her, der bruger jeg også en markør. Nu vil jeg så slå op til de 2 strømper. Jeg tager min rundpind og det ene nøgle garn. Og de her strømper, jeg vil strikke, det er en lille størrelse. Det der hedder 19-22, det vil sige, at jeg slår 36 masker op på pinden. Det var 36 masker med det ene nøgle. Og de masker skubber jeg lige ud i vejren. Og så tager jeg og slår 36 masker op med det andet nøglegarn. Det er vigtigt, at man slår dem op efter hinanden. Man må ikke begynde at vende på pinden eller noget. Så de skal slås op lige efter hinanden. Så nu slår jeg også 36 masker op her. Og nu er jeg slået op med det andet nøgle, de 36 masker. Så nu sidder de sådan her ved siden af hinanden. Det jeg så gør nu, det er den jeg slår op først. Det er den der sidder inderst, kan man sige, på pinden. Der finder jeg halvdelen, det vil sige at jeg finder 18 masker. Så bøjer min wire. Og tager wiren ud, sådan så jeg nu har 18 masker på hver sin side. Og det samme gør jeg så med dem jeg slog op sidst. Skubber dem lige ud i wiren, så jeg kan gøre det. Finder de 18 masker. Bøjer og hiver min wire ud. I kan godt se, det er derfor, at wiren skal være ordentlig og bøjelig på pinden, man bruger. Her har jeg så den, jeg slog op sidst. Den, der ligesom sidder sidst på pinden. Halvdelen af maskerne på hver sin side. Jeg lægger dem oven på hinanden, vrangside mod vrangside, og min strikketråd vender ud mod mig selv. Og her har jeg så den her, jeg slog op først, og den ligger på samme måde, vrangside mod vrangside. Og nu skubber jeg så min pind hen, fordi nu vil jeg så begynde at starte med at strikke på den her, der sidder over i venstre side. Og det bliver så min startstrømpe, kan man sige. Og det er jo også den, jeg slog op først. Så nu starter jeg med at vil strikke rundt på første halvdel af min venstre strømpe. Og her strikker jeg 2 ret, 2 vrang. Så jeg starter med at strikke hen på halvdelen her, på de 18 masker først. Nu har jeg så strikket den ene halvdel, og så for at jeg kan huske, at det her er min start strømpe, så sætter jeg lige min markør her, så jeg ved, at det er her, jeg ligesom starter på noget nyt, når der skal ske noget nyt på strømperne. Nu vender jeg så mit arbejde. Jeg er stadigvæk retsiden ind mod mig selv, og for at jeg nu skal kunne strikke, så bliver jeg nødt til at have en pind til det, og det er den forreste pind. Og det gør det, at jeg lige så stille skubber min wire ind, så jeg får mine masker frem, så jeg kan strikke med dem. Nogle gange kan de godt sådan lige drille lidt, så skubber man lige på dem. For at komme til at strikke, så skal man huske at sætte strikketråden op. Hvis strikketråden kommer til at snurre rundt om den bagerste pind, så kommer man til at lave en ny maske. Så strikketråden skal op, og så sætter man på fingeren, så man er klar, og så hiver jeg så den bagerste pind ind. Nu er jeg ved at strikke 2
ret 2 vrang. Jeg havde 2 ret det sidste, så nu skal jeg starte med 2 vrang. Det kan måske godt være lidt træls, men det klarer vi nok. Og så har jeg så strikket hele vejen rundt på den første strømpe. Det kan godt se lidt løst ud lige i starten, det her mellemrum, men det skal nok komme til at sidde fint. Så har jeg så den anden strømpe. Og den sidder jo heroppe, og det kan godt virke lidt farligt, fordi den hænger ikke sammen endnu. Men jeg sørger for at skubbe mine masker ind, og jeg skal have min strikketråd ud, så jeg kan strikke med den. Så den tager jeg lige op her. Og så tager jeg klip endetråden kort, så man er sikker på, at man ikke kommer til at strikke med den. Nu lægger jeg så igen mine masker vrangside mod vrangside. Strikketråden holder jeg fast i, og så begynder jeg så at strikke første del af den anden strømpe. Stram lige godt til her i starten. Og her strikker jeg også 2 ret 2 vrang. Og det gør jeg så helt hen til de sidste masker her på pinden. Så vender jeg mit arbejde. Skubber lige min endetråd ned her. Holder. Sådan så jeg har vrang mod vrang. For at kunne strikke, skal jeg skubbe min pind ind. Nogle gange skal man lige, i hvert fald lige i starten, lige få den til at makke ret. Jeg har min strikketråd oppe. Hiver den ud. Og nu skulle jeg så strikke 2 vrang til at starte med her. For at få det til at passe. Og så kommer jeg hen og har så hermed strikket første omgang på 2 strømper. Så nu hænger tingene sammen. Det man så selvfølgelig skal huske, det er jo, at man for hver strømpe skal bruge hver sit garn. Så nu skal jeg så i gang med strømpe 1 igen, så jeg skifter jo nøglet. Og nu ligger mine masker simpelthen klar, og de er sammenhængende nu, så nu kan jeg simpelthen strikke rundt på den. Og jeg kan også se, at det der er vigtigt, det er, at man sørger for, at man har sin wire i begge sider. Det er derfor, at rundpinden skal være mindst 80 cm. Hvis den kun er 60, så er der ikke nok til at lave wire i begge sider. Så det er den måde her, man strikker videre på. Så nu vil jeg strikke videre her med mit skaft. Så jeg strikker bare hen til halvdelen af maskerne. Og så vender jeg. Og jeg er henne ved enden. Jeg vender. Gør klar med strikketråden op, og så skubber jeg ind. Så har jeg ligesom holdt på det. Sørg for, at min strikketråd ikke er snoet rundt om pinden, og hiver pinden ud og strikker videre.
Det er lidt vigtigt at stramme her ved den første maske, der hvor man har samlingen. Og nu har jeg så strikket 2 omgange. Hvis der sker det, at man lige pludselig får strømpen til at gå ud i vejeren herude. Det sker der ikke noget ved, andet at man ikke lige kan strikke videre. Det man så skal gøre, det er, at man skal gå ind og tælle og finde halvdelen af maskerne igen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Få vejeren ud, så man har halvdelen igen på hver sin side, og skubbe den ind. Det er det, der ligesom er det afgørende for at strikke. Det man også skal huske, når man strikker på den her måde, det er, at man, når man starter, så sørg for at lægge trådene eller pindene oven på hinanden. Det er det, der gør, at vi heller ikke får en åbning her imellem. Men det er vigtigt at lægge pindene ind mod hinanden. Og når man så starter med at strikke, så lige sørg for at lige stramme godt til, når man strikker den første maske. Og det, der gør, at man ikke får et mellemrum her, det er jo, fordi de her masker sidder på en wire. Så de kan blive strammet noget mere. Så nu fortsætter jeg med at strikke 2 strømper rundt. Nu vil jeg lige strikke nogle pinde med rib, og så vil jeg ellers gå over til at strikke glat, indtil jeg kommer ned til hælen. Nu er jeg så strikket rundt på mine 2 strømper, og her har jeg strikket 9 cm. Og så kan I se, at her var min førerstrømpe, så har jeg også strikket over maskerne på startstrømpen her, eller førerstrømpen. Det er fordi, at nu siger jeg, at det er her, jeg har vrist på de 2 sider her. På side 1, kan man sige. Og når jeg så vender rundt nu, så jeg er klar herover, det er så her, jeg skal strikke hæl. En timeglashæl, den strikkes af 2 omgange. Så den første omgang, det er så den, jeg laver på den her strømpe til at starte med her. Så jeg strikker over de 18 masker på hælen. Så vender jeg, og så skal jeg nemlig til at strikke fra vrangsiden også. Der starter jeg med at lave en vendemaske, og det gør jeg ved at tage masken vrang af. Jeg strammer den også. Prøv at se, jeg hiver i tråden på min pegefinger, så den ligesom er dobbelt og ligner et A. Og så strikker jeg så vrang, fordi nu er jeg på vrangsiden. Stram lige til, så de ikke bliver for løse, de her masker, når man nu lige pludselig strikker vrang herover. Og så strikker jeg så, nu har jeg lavet en vendemask først, så derfor har jeg kun 17 masker tilbage. Så nu strikker jeg 17 vrang. Og så vender jeg igen. Starter med en vendemaske. Tager masken løs af, strammer til, så den kommer til at ligne et A. Og så strikker jeg ret her, fordi vi er på ret siden. Og nu strikker jeg så 15 masker. Det vil sige, at jeg stopper en maske før vendemasken. Så jeg stopper her. Så vender jeg. Laver min vendemaske igen. Strikker vrang. Og her stopper jeg igen. En maske før den sidste vendemaske. Det er så her. Jeg vender. Laver min vendemaske. Og strikker igen ret på ret siden. Og det her, det bliver jeg ved med, indtil jeg på vrangsiden
har 5 masker i midten. Nu er jeg så over på vrangsiden, hvor jeg havde lavet min vendemaske og strikket mine 5 vrang, og er hen en maske før sidste vendemaske, og så vender jeg igen og skal starte med at lave en vendemaske. Og det jeg også skal se her, det er, at hvis jeg så tæller, så kan jeg så tælle, at jeg har 1, 2, 3, 4 vendemasker i højre side, og herover har jeg 1, 2, 3, 4 vendemasker. Det er vigtigt, at man har lige mange i begge sider. Nu er det så, at jeg skal have strikket over alle de her vendemasker. Og når jeg nu er ved den her strømpe, så kan jeg kun strikke over den her halvdel. Så jeg må vente med at strikke over dem her. Det gør så heller ikke noget. Så nu starter jeg med at strikke hen over vendemaskerne her på venstre side. Og det gør jeg ved at simpelthen strikke dem sammen, som om at det er en dobbeltmaske. Det er det jo ikke, men det ser det ud til. Og den strikker jeg simpelthen ret. Så nu har jeg lavet halvdelen af timeglashælen på den her strømpe. Næsten færdig. Nu sidder jo min tråd her, så nu bliver jeg nødt til at gå videre med den her strømpe. Og så laver jeg så den ene halvdel af timeglashælen på den her strømpe, ligesom jeg lige har gjort på den her strømpe. Så jeg gentager simpelthen det, jeg lige har gjort. Så jeg strikker de her 18, og så vender jeg. Så er jeg over på vrangsiden, starter med at lave min vendemaske, strikker vrang, resten af pinden her med de 17 vrang, så vender jeg igen, laver min vendemaske, jeg har en helt almindelig maske imellem, det vil sige den før, så jeg vender, laver vendemaske og gør det samme her på vrangsiden. Og det gentager jeg så indtil jeg har sidste pind på vrangsiden, hvor jeg har de 5 masker. Nu har jeg så lavet vendingerne igen. Jeg har sluttet her på vrangsiden med min vendemaske og mine 5 vrang. Så vender jeg og laver en vendemaske til. Og så kan jeg også se her, at jeg har 1, 2, 3, 4 vendemasker i højre side, og 1, 2, 3, 4 i venstre side. Nu strikker jeg så over den ene side her, og så vender jeg og strikker over alle bristens masker på begge strømper. Og jeg strikker vendemasken sammen, og så vender jeg. Nu skal jeg jo så strikke igen for ret siden. Og det er så det, der skal blive til min på fristen på de 2 strømper, jeg har her foran. Så jeg drejer rundt og vender, som almindeligt, da vi strikkede 2, og strikker bare bristens masker. Så skifter jeg nøgle og strikker bristens masker på den anden strømpe. Husk at stramme godt her imellem. Så vender jeg igen. Og nu er jeg så kommet over til førerstrømpen. Den strømpe, jeg startede med at strikke hæl på. Og nu kan jeg jo så komme til at strikke over de vendemasker, der var i højre side på den her. Så nu strikker jeg over dem, og så stopper jeg midt på hælen. Og jeg vidste jo, at jeg havde 18 masker på den her side.
Så jeg strikker mine vendemasker, og så skulle jeg tælle 9 masker ind. Så jeg er midt på hælen. 3, 5, 6, 7, 8, 9. Så nu har jeg 9 masker på begge sider, og alle mine vendemasker er nu ordnet, og det ser fint ud. Nu skal jeg så til at lave anden halvdel af timeglashælen. Og så gør jeg det, at jeg nu strikker 4 ret. Og så vender jeg. Jeg har 5 masker tilbage i siden. Jeg laver en vendemaske. Så strikker jeg 7 vrang. Vendemasken og 7 vrang. Så har jeg 5 masker ved siden af vendemasken her, og jeg har også 5 her, fordi nu vender jeg igen. Igen skal jeg sørge for at have det samme antal i begge sider. Jeg laver en vendemaske. Så strikker jeg over til den vendemaske, der er her i højre side. I venstre side. Strikker den sammen. Og så strikker jeg en ret. Og så vender jeg igen. Laver en ny vendemaske. Strikker vrang. Strikker hen til vendemasken. Og når jeg nu er på vrangsiden, så strikker jeg vendemasken vrang sammen. Og så strikker jeg en vrang, og så vender jeg igen. Og laver en ny vendemaske. Hvis jeg kigger, så har jeg 4 nu, og jeg har 4 herover. Jeg strikker igen hen til vendemasken. Strikker den ret sammen. Og strikker en ret. Og vender igen. Laver en vendemaske. Strikker vrang. Hen til vendemasken. Strikker vrang sammen. Strikker en og vender igen. Det her det bliver jeg ved med, indtil jeg har 2 masker tilbage i begge sider. Og jeg slutter med vrangsiden. Jeg strikker hen til vendemasken, strikker den sammen og strikker en. Det vil sige, nu har jeg 2 tilbage, så det var sidste gang jeg skulle vende her. Jeg strikker vrang hen til vendemasken, strikker den vrang sammen, strikker en vrang, vender og kan se, at jeg har mine 2 tilbage. Så er jeg faktisk færdig med min timeglashæl. Det jeg så mangler, det er, at jeg skal have strikket over de sidste 2 vendemasker. Og jeg kan jo ikke rigtig strikke over den der nu, fordi den har jeg lige lavet. Men jeg kan strikke herhen og strikke hen over den sidste, jeg har her i venstre side. Og så må jeg så over og strikke videre på den anden strømpe. Og der strikker jeg fuldstændig magen til. Nu har jeg så strikket den anden del af hælen på den anden strømpe. Og nu kan man sige, nu er jeg færdig med at strikke hæle. Så nu strikker jeg simpelthen rundt igen. Første omgang skal jeg ligesom have strikket over alle de sidste vendemasker.
Så nu vender jeg og strikker igen fra ret siden, og nu strikker jeg over vristens masker, skifter over til førerstrømpen, og det kan vi jo se, fordi her er min markør siddende på den. Så nu strikker jeg hen over vristen på den, vender, og nu får jeg så strikket over den sidste vendemaske, der var heromme på hælen, på den højre side af hælen, og det samme gør jeg over på den anden. Og på den måde kan I så se, at nu har jeg fået lavet min hæle på begge strømper. Og nu kan jeg så fortsætte med at strikke rundt, indtil jeg kommer ned til tåen. Nu er jeg så strikket rundt på mine strømper efter hælen på dem begge to. Og jeg skal nu til at lave 2. Og her har jeg strikket over til, sådan, så jeg starter med min førerstrømpe. Der hvor det hele starter. Og jeg vil lave, på den her strømpe, der vil jeg lave det, jeg kalder en båndtog. Og det vil sige, at jeg laver indtagning med sådan et bånd i begge sider. Og båndet består af 2 masker på hver sin side af indtagningerne. Så det jeg gør her, det er, at jeg først strikker 2 ret. Så strikker jeg 2 ret sammen. Og så strikker jeg over til de sidste 4 på den her ene halvdel af den ene strømpe. Og her strikker jeg 2 drejet ret sammen. Det gør jeg ved at tage maskerne af pinden, sætte dem drejet tilbage, og så strikker jeg bag ind i maskerne. Og så strikker jeg 2 ret. Og så vender jeg, og så gør jeg det samme på den her side af strømpen. Strikker 2 ret. Strikker 2 ret sammen. Og strikker over til de sidste 4. Strikker 2 drejet ret sammen. Jeg tager dem af. Sætter dem drejet tilbage på pinden. Og strikker ind bag i lænken. Så nu har jeg lavet 4 indtagninger på hver strømpe. Og det samme gør jeg over på den anden strømpe. Og det er ligesom min første indtagning. Og så gør jeg det, at så strikker jeg 3 omgange uden nogen indtagning, og så laver jeg en indtagning til, og strikker 2 omgange uden indtagning. Nu har jeg så lavet mine indtagninger, og jeg har lavet 2 indtagninger på begge strømper på hver side. I kan se, at jeg lavede den første her, og så strikkede jeg 3 omgange, og så lavede jeg en indtagning igen, og så har jeg strikket 2 omgange. Sådan så jeg får rundet min tå lidt mere. Og det har jeg selvfølgelig gjort på begge strømper og på alle 4 sider. Og nu er jeg igen over ved førerstrømpen. Det er jo vigtigt, at man har markøren, så man ved, at det er der, man starter på noget nyt. Og nu laver jeg så indtagning, og det vil jeg så gøre på hver omgang, og det vil jeg gøre 4 gange. Sådan så jeg slutter med at have 6 masker på hver side. Så har jeg så lavet 4 omgange, hvor jeg tog ind alle 4 steder. Sådan så jeg til sidst har 6 masker på hver pind. Nu skal jeg så til at lukke af, og det gør jeg ved at starte med at lige klippe tråden på førerstrømpen, den jeg lige har til venstre. Og det jeg så gør nu, det er for at lukke af på en pæn måde, så sætter jeg de 6 masker her på en strømpepind. Og så tager jeg og lige vender og sætter de 6 masker i den anden side
på en anden pind. Og så lægger jeg lige den anden strømpe til side, mens jeg laver den her færdig. Og det jeg så gør, det er, at i den modsatte side af der, hvor min tråd hænger, så sætter jeg simpelthen pinden, skubber pinden ned igennem maven af strømpen. Og det samme gør jeg med den anden pind. Uden at forsøge at komme til at få nogle af maskerne til at falde af. Og så åbner jeg og vender vrangen ud af min strømpe. Og så skal jeg så have min pinde op igen. Så tjekker jeg lige, at jeg har de 6 masker på hver side, som de skal være. Og her har jeg min tråd, den hiver jeg lige ud. Og så kan I så se, at nu har jeg mine 6 masker på hver side. Og dem vil jeg så lukke af. Og det gør jeg så. Og så skal jeg lukke mine masker af. Og det gør jeg ved at strikke ret i den forreste maske og videre ind i den bagerste maske. Tager dem begge to af og strikker ind i nummer 2 maske. Og så kan jeg så begynde at lukke dem af. Og sådan gør jeg hele vejen hen. Og så den sidste. Og den hiver jeg så igennem tråden. Og så kan I så se, når jeg vender om, at så er den så fint aflukket i siden. Og så gør jeg lige sådan med den anden strømpe. Så er jeg færdig med mine strømper. 2 strømper, der er strikket oppefra og ned med en timeglashæl, og det jeg kalder en båndtå, som ligesom er lidt rundet. Og det her er størrelse 19-22 i sko med 36 masker.